Hej og tak fordi I har valgt en videogennemgang. Hos os der har vi over 50.000 forskellige varer fordelt ud over 100 forskellige brands. Derfor kan det godt være svært at vurdere tykkelsen af en vare eller længden på en kæde. Det kan vi godt forstå. Det er også derfor vi har lavet de her videogennemgange. Hos os får du altid sikker betaling, din forsendelse er altid forsikret, og når du er medlem af vores kundeklub, så får du op til 365 dages returret. Varen her har vi nu på lager og kan sende til dig inden for 1-2 hverdage. Skulle den ikke falde i din smag alligevel, så husk, at vi har mindst 100 dages returret, 365 dage, hvis du er medlem af vores kundeklub.